Velkommen, BK. Okay, nu skal vi prøve den her. Vi prøver den her ting, vi gør. Au. Hæ? Okay. Og smager det der kamel. Nok fordi det er jordbærkamel. Og lidt noget fløde til. Tag det ikke lige af... Det er væk, vi skal på kamera, det der. Rolig, du er ikke en monster, vel? Min synes, jeg har kameraet. Hey.